Endnu en gang er det lykkedes at finde en fin e-op. En, der ikke ligner alle de andres e-opper. Og det er selvfølgelig også sådan nogle små ting, der gør, at den holder her. Det er jo det, jeg falder for hver gang. Det er, at de skal være lidt anderledes. Det, der lige gør ved den her, det er jo fælgen. Jeg synes, det er super flot med de 16 tommer fælge, i stedet for navkapsler eller de der lukkede alufælge. Den næste ting er, at mørkt tag, mørk ruder gør også en stor forskel. Men egentlig det, der er det vigtigste, det er, at der var fartpilot bakkamera inde. Det var det, der gjorde, at vi fik den. At den så har fælgen og taget og de mørke ruder og de fede sæder, det er jo bare en bonus. Og så er standen altså også god på den. Bilen den er fra september måned 2020 og kører knap 42.000 km. Prøv at kigge med her. Farven den hedder Pure White, og så er taget, det er sort, og det er sidespejlen også. Og det synes jeg, det står super godt til bilen også, når den har de mørke ruder, og så de fælge her. Det giver altså lige, at den ser anderledes ud. Lidt mere quick i det at se på. Og så sæderne, nu ved jeg godt, at vi snyder lidt nu, for det plejer vi først at vise senere. Men prøv lige at se. Det er de fine. Hopper vi herhen bag til, så er der heller ingen emblemer eller noget bag på den. Det gør altså også en forskel i min verden. Det ser godt ud. Der er parkeringssensor bag. Har vi her. Og hende er også. Og når vi lige åbner bagagerummet, så kan vi se, at den er med det, der hedder en dobbeltbund. Og det er faktisk fedt i hverdagen, fordi så er du fri for at skal løfte den op over den kant her. Men er der for lidt plads her, jamen så har du muligheden for lige at løfte den her op. Og så har vi et dybt bagagerum. Jeg kan også tage den her, sænke ned og så ligge i bunden, så den ikke ligger i vejen. Men lige nu har vi jo ladekablerne dernede. Der er både en mormorlader med, og så er en til standeren. Lukker vi lige her igen. Normalt så laver jeg aldrig videoen på bilerne, inden at de er blevet kosmetisk klargjort. Men den her, den har altså godt kunne tåle det. Den er ikke blevet pudset endnu, og den står bare super flot. Det må man sige. Stenslag, der skal man virkelig koncentrere sig om at finde nogle, på trods af, at den har gået knap 42.000. Det jeg lige fandt, det var lige her sted. Der var egentlig der. Men ellers så, når jeg kigger hen her, og på hjelmen, hvor de også gerne plejer at have, ser fin ud. Også hvis vi kigger ned i lyset. Der er ikke sådan en masse ridser rundt, sådan nogle vaskeridser eller det der. Den står altså pænt. Så i og med, den er så fin nu, så turde jeg godt tage videoen, fordi det kan man se, hvad er det her. Det jeg lige fandt på, det er, at den har haft et eller andet, der er slået op i dørhåndtag. Og det skal jeg lige finde ud af, hvad vi lige gør ved. Jeg regner med at dubbe det med en lakstift, så det bliver pænere, men det bliver ikke ligesom nyt, men det bliver pænere. Det er jo sådan lige den store ting, jeg fandt på den. Så kan man sige, så giver det altså godt billede af, hvordan bilen den er. Dækken, det er Conti, så der er der heller ikke noget galt i. Der er 5 mm igen, og det lovpligtige, det er 1,6. Så der er altså også lidt at løbe på her. Og kigger vi i bagagerummet, der fandt jeg også lige lidt. Så noget som det blå her, det tror jeg vi får af. Det er noget, der er smidt af. Men ellers så har den altså nogle brugsspor her. For et eller andet tungt, der har været i bagagerummet. Det ser man tit på opperen, at det stykke her, det er altså lige lidt udsat. Kigger vi lige her ved ladestik. Nu kan man nok ikke få lov at tage det ud, fordi den står til tænding med lyset. Ja, det kan vi ikke. Men der har vi i hvert fald til almindelig lader her, og så når vi hiver den her ud, så også har vi til den lynladeren. Lad os prøve at hoppe ind i bilen. Her vi kan lige se bag i også. Det er altså en bil med få brugsspor, det må man sige. Tit og ofte så plejer de at være helt ridser hernede. Og det er den ikke. Men det er normalt det, man lige ser. Og det sjove er, selvom den har de fede sæder foran her, så har de altid det samme bagsæde. Så det er der altså ikke forskel af. Og så gør vi lige sådan, den ikke sladrer. Der. Elspejl med varme og elruder. Jeg kan hæve og sænke sædet her. Hopper jeg ind her, så kan jeg se, at den er med fartpiloten, den sidder herovre. Multifunktionsret, og det er læder. Og så har vi sådan en holder her til telefonen. Den er også med det, der hedder Maps & More, hvor man downloader en app. Det er længe siden, jeg lige har leget med det, men det plejer at virke fint. Kigger vi ned her. Vi kan også se sæderne, de er jo ikke fuld af skjolder eller noget. Skal vi lige prøve at se, om vi kan starte. Nu dør vi jo ikke kun lille forgiftning i den her, så det er fint. Så der med lige i bakke. Se, der er bakkamera.
Super fint, og der er også parkeringssensor. Det kom der. Bluetooth er der også i den. Jeg kan også høre musik, så jeg streamer musikken fra telefonen over i radioen i stedet for. Klimaanlæg og sædevarme. Lane keeping, det er der også. Så alt i alt super fin bil, og meget populær bil også. Altså, og det er vildt billigt at eje. Der er ikke mange udgifter på sådan en her. Men var det her noget for dig, så tør du ikke til fat i mig. Jeg er fanget på 54, 55, 56, 57, og det var 54, 55, 56, 57. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.